Det kan du få. Jeg fik så nogle i aften. Jeg skal have rigtig stiks i aften. Og limousine selvfølgelig. Jeg ved nok, limousine bliver jo før chokolade. Resten af det er der. Det er den største køkkenrejse i landet. Det gør det. Skal der sidde dyr derinde? Nå, det er også lidt fri. Ja. Ja, det er også stor lyd. Det gør det. Altså, limousinen, den har været i fremdrift i mange år. Det er altid en god slagt. Og bånddyr, de vil godt gerne gøre klar og lidt tættere på her, og I det er dem, der også skal herovre i vores konkurrence, det er vores 4 hunddyr, og de må gerne komme herover af, og de skal så gerne placere sådan en rækkefølge, som de er oprangeret i går i forbindelse med udpegning af bedste hunddyr. Så vil jeg også lige sige, at vi skal have plads til vores 6 bånddyr, og jeg er forventet, at de står over til venstre her, som de er allerbedst. Og det betyder så, at vi nødt skal have lavet lidt plads til venstre, så gruppen her må meget så gerne rykke til højre, når vi ser bagfra her. Nej, det er det. Det er svært. Og så må vores fire bånddyr inden for hunddyr gerne komme herover af. Og det er jo 1673, det er jo 1677, det er jo 1661, og det er jo 1600. I må gerne komme herover. Og I trækker herover og stiller jer med bagvendt til publikum her i en række her bagved de andre. Og sørger for at have det venstre, der står det bedste hunddyr i går, 1673, efterfulgt af 1677, og så 1661 og 1660. Jamen det synes jeg, de er noget mere. Ja, de skal først oprangere sig, så kommer de ind imellem. Det der gerne skulle ske, det er, at vi har fået vores 14 ærespræmiedyr oprangeret, og nu har vi så vores bånddyr her fra i går, som selvfølgelig også er sikret en ærespræmie, og de skal så indplaceres i de foregående her. Vi skal lige spørge dig om noget andet, der render rundt og så børster han hårdt og tager det og han skal være det. De er ikke. Limousinen skal faktisk skrides op mod hården. Jo. Men sådan en, den er umuligt at gøre. Når Jesper han gør, så er det sådan en kombination af, at han nok bliver en lille smule afstresset, men dyrt også ved, at han er der og sådan. Men han gør primært for at redde hården op, fordi de skal fylde mere, de bliver mere volumøse. Ja, det er derfor, de går. Ja, det er. Herfra der fyldtørrer man jo med os. Det kender du jo selv fra den gang. I må gerne træde frem her, og dommeren har valgt, at det ikke bliver flyttet ind i holdene her. Så vi skal bare rykke frem her til venstre for grupperne her. Og det nu skal banen her, de 2 tyre, der skal indplaceres. Og der havde vi den bedste ældre tyre i går, 1588, og den bedste yngre, 1576, som nu skal indplaceres i den rækkefølge her.
af ærespremierne. Og det der så nu opgaven, det er at få indplaceret de her to tyre ind, hvor at 1588 var bedst ældre, og 1586 bedst yngre, men også 1588 blev udpeget som bedst handløbere og skal deltage i Heatbreak-konkurrencen i morgen. Men de her to tyre skal så indplaceres i vores række af ærespremier efter kvalitet, og det siger, at tyren her kan slå både nummer 1, 2 og så videre ned igennem her. Og det samme gælder den yngre tyr, men de selvfølgelig kan blive plads i forhold til deres myndigheder. Men når vi nu har fået de her to tyre indplaceret, så er vi også sådan, at vi får fundet det bedste limousinedyr her på Skue. Ja. Ah non, entre la between the interfacefan and the young female, the young. Okay. Og så tror jeg godt, at vi må give en klapsalve her. Stor klapsalve til resten. Og så her for at have det bedste medicindyr her på Landskole 2011. Det er et stort stykke med. Og vi skal nyde synet af den her flotte række af dyr her i et par minutter nu, inden vi her kl. 11 skal overlade ringen til hestefolkene. Men skynd jer til at få taget nogle billeder, dem skal tage billeder her. Og ja. Rasmus også. Lige prøv, så tager jeg lige billeder. Det kan da jo ikke blive flottere end mig. Nej, det er også rigtigt. Vi får 24 point. Rasmus, gå derhen til din tyr, det du er med ud. Sig gå derhen til tyr. Jo. Og jeg er så fotogen, så vil du ikke have mig med. Nej. Ja, så de andre, de vil ikke sluske. Der er også tilbage at have Jeg synes, det er lidt fornærmet. Det som dommer nu er i gang med, det er, at han skal finde om der er nogle dyr her, der skal have 24 point. Og det er selvfølgelig flot her, fordi nu er de oprangeret i kvalitetsrækkefølge. Og det er så en spørgsmål, hvor de 24 point på det i rækken her. Jamen den kommer over det her. Og jeg har lige fået at vide, at de første 3 dyr i rækken her får 24 point. Så et stort tillykke til de første 3 dyr i rækken her, som er blevet opgraderet til 24 point. Tillykke, Jan. Og dejligt med klapsalven her, og et stort tillykke til udstillingen her, og tak for den her gode evne til at hjælpe på det til at fungere her. Og vi har godt tidsplanen her, det er rigtig dejligt. Tillykke med det, og vi ses igen kl. 12:45 i forbindelse med afgangspåstilling.